fanden? Ruth! Ruth, er den tændt? Jeg kender... Ruth kan... Den blinker rødt. Er den så i gang? Ja, det må den sgu være. Nå, ja, hej. Hej med jer, det er John. Ja, I måske undskyld, vi har lige fået det her monster, men jeg ved sgu ikke, hvordan det virker. Nå, men her goes. Jeg vil bare fortælle jer, at jeg har den her dejlige forestilling, Ensomhedens Gade, hvor min gode ven, Stig Rossen, han hylder mig. Så hvis I har lyst til at høre det her show, så skal I vide, at det er en dejlig forestilling, hvor jeg fortæller lidt om mig selv og mit liv, og synger nogle af de bedste sange, og... Ej, ved du, det er sgu næsten nemmere, I får lov til at opleve lidt af det. Vi optog lidt af det her sidste gang, vi var ude, så I får lige et lille uddrag. Det kommer her. Hvad tænker de på i det håbaste skov, når de tænker? De tror, hvis de passer en kæmpe på hår, hvor langt de ligger. Så går jeg videre, men så får jeg altså ingen penge for det her nummer. Ja, altså. Nej, fordi for fanden, altså, så går du bare ned til næste. Ja, vi kan vel snakke om det, altså som... Nå, men du har sgu da lige sagt, at det er urealistisk. Jo, jo, men altså, så dårligt var det jo heller ikke. Jeg synes faktisk, der var noget med det der beat, der var i nummer. Jeg synes også, der ligger et eller andet i det der med at lave nogle brøler, og så sige undskyld. Ja, men det er en skidegod idé. Stamværshuset, Færgegården, hvor han sagde til bartenderen, oldtimer, jeg er sgu færdig. Han faldt op på gulvet og døde et par timer senere i sit hjem i Dragør den 10. april 1977. John blev 48 år gammel. Men hans musik vil bestå til evig tid, og vi der har oplevet ham hver tid husker ham som en forrygende sangskriver, en genial tekstforfatter, og en personlighed, som ragede langt, langt op over mængden. John, tak fordi du lød os høre dit kendskab. Tak for sammen. Sidder på et værtshus, nær ved det gamle strand. Brugt af værnskæld, meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder. Ja, det var så en lille smagsprøve på Ensomhedens Gade. Og hvis I har lyst til at opleve det her show, så kan I altså bestille det. Og min dejlige trio, de her skønne gutter og mig, vi kommer meget gerne ud til jer. Vi kommer rundt i hele landet, og vi vil elske at komme ud og møde jer. Så frisk kalk med træskoene, fims på fyrsten, gang i kardinalen. Jeg håber, vi ses. Det var dejligt. Og det var John. Og Ruth. Ruth, kan du ikke lige sige hej til... Nå, hun er i bad. Men jeg håber, vi ses. Tak for nu. Ruth, hvordan slukker man?